Hej YouTube. Det er 1,6,2. Det er derfor jeg ikke kan have teksterpack. Men lige farm. Nå ja, det er min egen farm. Ja, det er ikke kun mig. Det er i hvert fald min LAN. Og der kommer Laura 10. Hej YouTube. Jeg sidder her i baggrunden, vi snakker ikke lige Skype. Det fucker. Ja. Han har også sin YouTube-kanal. Ja, vi sender et link i beskrivelsen. Ja, det gør vi. Hvad mangler det ikke? Nej, okay. Hvad laver du? Du skal ikke gå på det. Jeg må da gerne gå på det. Se. Shit, jeg lagger lige pludselig. Fordi du optager. Nej, det er fordi jeg havde den på lang. Ja, sådan. Jeg lægger så stadigvæk. Ny virus eller fuck mig, mand. Jeg kan ikke. Hvad? Skal vi tjekke din farm? Ja. Har du fjernet det derinde? Nej. Og min bro? Den er ikke fjernet. Hvorfor skulle jeg fjerne den? Ikke lige bruge det. Hey, har jeg normal skin? Der? Nej. Har jeg ikke det? Vent. Nå, fordi i min byggeverden, så havde jeg normal skin. I går? I dag. Der havde du ikke internet måske. Ja, faktisk havde jeg ikke internet der. Er det derfor? Ja, når du har internet, kan du ikke have dit skid. Lol. Nå, Det er nok lidt nybegyndelse. ja. Man kan kun pisse lidt. Ja, jeg skal også lave julekalender og sådan noget. Sammen med mig? Ja. Hvor står hovedet på hver dag? Det kommer jeg nok. Eller? Ja, det tror jeg. Nej, her. Lag. Men det her er det så vores hus. Ja, vi har alt muligt mad og alt det. Men vi har ikke så meget tools mere. Ja. Jeg går ned i mine. Som altid. Jeg skal nok overleve her. Jeg finder lige et teksterpack ting. Okay, jeg er lige nu til resource packs. Resource. Ja, Hvorfor har du lukket den anden mine? Den der. Hvorfor? Nå, den skal du ikke ødelægge, så det var sådan. Jeg er inde i den. Jeg har ikke ødelagt noget, men. Ja, Au. What? Oh my god, der kom noget nyt i den nye opdatering. Hvad er der kommet? Hvad er det? Jeg går lige ind i byggeverden og tjekker det ud, okay? Man skal bruge Er det 1,6,2? Det er det her, vi spiller på, det er 1,0,9. Jeg spiller på 1,6,2. Hvor står det? Deroppe ved Minecraft. Nå, det er min også, det ved jeg ikke. Det er fucking godt. Kan man ikke have teksterpack i den gamle? Jo, men jeg ved ikke. Det her det er meget nye også. Og prøv at se, hvad der er kommet. Er det den, jeg også spiller på? Ja. Og jeg tjekker det lige. Jeg går lige ud af den. Min byggeverden. Hvad er det der? Til heste. Jeg skal en teste sejt. Okay. Bare på det. Det er en skin. Kig her. Shit. Jeg når ikke at sige farvel, fordi jeg ved ikke, hvornår den stopper. Og det tager tid. Næste gang så sætter jeg 5 tid. Ja, det gør jeg. På et eller andet. Så sætter jeg på 9 minutter, så når du også sige på. Ja, 9 minutter. Nej. Så er der stadig 1 minut tilbage. Så 9,5 minut.
tjekker lige. Det ud, måske løber det. Sejt. Sådan en. Hvordan finder man sådan en? Diamond. Det er ikke min diamond, du går. Det er de der farveting, der står der. Der var de. Jeg prøver blå farve. Kom nu op på mig, lortehest. Den skal ikke op på dig, du skal op på den. Nå jo. Det smager hele tiden af. Men du skal hele tiden gøre det. Du må ikke bevæge dig. Så den kan lide dig. Plus det. Lige med college sag. Kom her, dumme hest. Lol, for min virus eller noget. mig? Nej, mig. Dalton. Lol, så kommer der en baby. Hvor er du? Kom her. Nej, dumme hest, det var din skyld. Og du skal ikke gøre sådan. Nej, du skal ikke. Hvad er det? Det er sådan noget lysende glas. Okay, så den måde det være, der var. Ja. Hvordan gør vi det? Der skal komme en stor hest. Endelig. Nej, og så kommer der et barn med. Okay, det der kan pisse mærkeligt. Prøv at kigge, hvad man kan nu. Nå, det skal ned i en ovn. Ja, endelig er der kommet hjerter rundt om. Kan jeg så sætte det på? Hvad? Ja, så går du op på hesten og trykker E. Og du kan også tage sådan noget bare, der hedder name tags. Eller name tag. Hvis jeg nu går Så ned ad den. det på hesten, hvis den kan lide det. Lad det du får lide. Hvis jeg nu går væk fra hesten, kan den stadig så lide mig? Ja. Eller går af den, mener jeg? Ja. Hvordan går jeg af den? Ja, den kan lide mig. Hvordan går jeg af den? Hvad? Du trykker shift. Shift. Nå jo, tak. Den skal have... Jeg synes, den er god til dig. Den skal have den her, og... Kan den lide gulerødder? Jeg kommer her, hest. Var det da ikke min hest? Hold. Kom her, hest. Du skal op på rigtig jord. Så... Shit. Prøv at se min hest nu. Nej, den synker, den der. Her kan min hest være. Kan heste hoppe over hegne? Nej, det tror jeg. Ja, det kan de ikke. Nu har jeg hest. Og seriøst? Og ja, man kan hoppe med hesten. Kan den ikke engang komme ind?